Så vi har ikke, vi har ikke NBA, men vi har FIBA Euro Basket. Og der er en person lige nu, det samme for at snakke om, og det er Lauri Markkanen. Og han har haft nogle sindssyge kamper. Han situation lige nu, han har gennemsnit 40 point i de sidste 3 kamper, han har spillet med Finland. Så ja, jeg elsker Lauri Markkanen. Jeg synes, han er rigtig undervurderet, og det kan godt være, fordi at han spiller over i Utah. Men jeg er faktisk lidt overrasket, at han blev traded den her offseason, men jeg tror, det er måske, fordi Utah vil ikke af med ham. Og det kan jeg også forstå. Det her kunne være en af hans breakout seasons, tror jeg. Altså, han ser godt ud, så vi skal lige se nogle highlights af ham. Vi lad os lige se en kamp, der spillede sidste uge. Han spillede også en kamp i går, tror jeg. Så vi skal lige se begge dele. Good defense. Good defense. Og det var heldig aflevering der. Så hvad spiller han i Finland? Spiller han som center så, tænker jeg. Stretch 5. Pull up game. Men det der jeg elsker med Eurobasket, ikke? Selvtilliden for nogle af de her spillere. Fordi hvor mange NBA-spillere er der i Finland, og så der spiller for Finlands nationalhold. Måske du har nogle pros, der spiller overseas, men ikke på den samme niveau som Lauri Markkanen kan man. Så jeg siger, kan du se hvad jeg mener? Hvor mange gange har vi set ham gøre det her i Utah? Selvtilliden, når de spiller FIBA for deres hjemland, det er noget andet. Jeg så også en video med Jokic, han lavede sådan en crazy, hvad var det, 360 dunk eller 180 dunk. Ja. Men det er så, jeg elsker at se de her europæiske spillere spille for deres hjemland. That is crazy. Det er rigtig sygt. Og tænk, hvis han kommer til at spille med ham der, som de kalder Slim Jesus. Ja, det var en god aflevering, ikke? Men han kunne også se den der center slip her, den der screen der, dime. Det er gratis lavet, men det var sygt nok. 3 is more than 2, som de siger. Det var bare lidt held, men det er også okay. Det er jo også plads til. Good defense. Good defense. Oj. Ey. Jeg havde ikke set den der alley-oop komme. Okay. Det var god play, den der. Det var god play. Jeg havde ikke set den der alley-oop komme. Markkanen. Deep. Sharpshooter. Jeg synes, Markkanens... jeg ved ikke, hvorfor de har... Good 3. Lad os lige sige den her. Han har 42 point, 3 træer og 12 rebounds. Pick and pop, man. Han er en god spiller. Og det her, som jeg siger, med for hans hjemland, så spiller han som stretch 5. Så vi kommer også til at se lidt forsvar fra ham. Selvfølgelig i Utah, så har han Walker Kessler, ikke? Til at spille center. Så han spiller primært ved power forward. Men han er høj nok til at spille center. Bro. Hans stroke er også clean, man. Hvilken hold kan I se Lauri Markkanen spille for, hvis det var ikke Utah Jazz? Hvilken hold vil han passe ind? Jeg tror, Lakers vil måske prøve at tage ham, faktisk. Men jeg tror faktisk, at Boston kommer til at mangle. Nu hvor de har kommet ind på Porzingis, så har de kun
Og også det her kommer jeg med Luke Cornett. Så Boston måske. Han er brandvarm lige nu. Og så som jeg siger, hvilken hold kan I måske se ham spille for, hvis de var ikke i Utah? Jeg siger Boston, som jeg siger, det er kommet med Luke Cornett, og det er kommet med Porzingis. Garza, Neemias Queta, Amari Williams. Ja, så det er ikke... så de kunne godt bruge en All-Star, ligesom Lauri Markkanen. Boston Celtics. Det er det, jeg siger. Lauri Markkanen til Boston Celtics. Det kunne være en god trade. Hvad tænker I? Hvilken hold kan I se Lauri Markkanen spille for, hvis det var i Utah? Skriv ned i kommentarfeltet, lad os lige snakke om det.